Jeg har været i mange netværk, og mange gange så er de udviklet sig til rene kaffeklubber. Og så fandt jeg Netsø, hvor det hele det er sådan lidt strammere og lidt mere tjekket dagsorden, og start til tiden, slut til tiden og så videre. Det tiltaler mig. Generelt er der ikke nogen tvivl om, at fremtidens forretninger de bliver skabt via netværk. Vi snakker tillid og troværdighed. Og det er det, vi beskæftiger os med i Netsø. Netværk betyder ekstremt meget, fordi det gør, at en masse mennesker de lærer at kende, hvem jeg er som person, men også min virksomhed, hvad det er, jeg kan tilbyde folk. For Radio Go FM har det at sidde i Netsø betydet, at vi har vækstet rigtig meget på nye kunder, og på mindre kunder også, som har set mulighederne i at bruge radiomediet som deres platform. Netværk er hele fundamentet for vores forretning i Bjerringbro-Silkeborg. Det er at skabe relationer, det er at lære nye mennesker at kende, det er at betro sig til hinanden, og det er at kunne lave forretning sammen igen. Det er hele fundamentet. Så Netsø har betydet, at vi bliver skarpere og dygtigere forretningsmæssigt på netværksdelen. Ideen bag Netsø det er at skabe noget relationsmarkedsføring, forretning og noget medarbejderpleje og noget annoncering for de virksomheder, der er en del af vores netværk. Det, der skiller Netsø ud fra rigtig mange andre gode netværk, det er, at vi arbejder rigtig meget med at sørge for at få medarbejderne med i de enkelte virksomheder. Det vil sige, det er ikke kun virksomheden, der er i centrum, for det er virksomheden, der skal tjene pengene, men vi skal forsøge på at få hele organisationen med i virksomheden i form af, at vi har et fordelsprogram. Målet med Netsø, det er, at de virksomheder, som er en del af det her netværk, at der bliver skabt noget forretning. Fordi det er vores succeskriterie, det er, at der bliver skabt forretning. Fordi hvis der ikke bliver det, så er de ikke ved os næste år.